4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3 og 4, 5 og 6 og 7, 8, 1 og 2 og 3, 4, 5 og 6 og 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. Godt. Lige et par ord om koreografien. Det er vigtigt, at når man svinger, at man strækker ud i armene og løfter brystet op. Det gør det mere elegant at se på. Det vil sige, at når man svinger rundt her, løfte hver gang. Løfte, løfte, løfte. Og det samme, stræk, stræk, stræk armene hele tiden. Omkring kastet, det sidste kast, sørg for at slippe i 45 grader her, og med en hånd, der ser ud sådan der. Til at starte med kan det være svært at gribe køllen, men det handler om, at man i første omgang øver sig at kaste køllen lige op, og den falder ned igen. Køllen lige op, falder ned samme sted igen. Så kan man øve i at kaste den op, dukke ned, og så modtage, ligesom for at man er væk. Og til sidst så øver man sig i at stå på en streg på gulvet, og så kaste køllen op, og så skal den lande hen på den streg, der svarer til, hvor lang ens rulle ned på gulvet er. Så man kaster op, og så lander den der. Sørg for, at I kigger efter køllen, og så går I afsted. Ikke ned med det samme. Det var ordene. Held og lykke.